For mig blev SEGA sådan en god kombi af både teori og praksis. Og det, at man både får koblet teorien på, men også får lavet den her 360-graders analyse, og man kommer igennem noget coachingforløb i sin AL-gruppe, gør, at fokus bliver skarpt på, hvad det er for nogle mål, man har. For mig har det blandt andet handlet om, at jeg har skulle være mere synlig i min organisation, og det har jeg arbejdet med, efter det blev meget tydeligt i både 360-graden, men også i AL-forløbet, og har allerede nu fået god feedback på det i min egen organisation.